Boys, det er endelig blevet tid. Og når jeg siger boys, så mener jeg alle jer konger derude, der ser med. Alle I fucking dejlige, fantastiske mennesker, der ser med på denne skønne fredag. Smid det like. Først og fremmest, smid det like. Bare lige stop alle gang. Bare smid det like, fordi det er hype, fordi det er fredag. Ja tak. Tak skal jeg. Let's go. Vi skal i dag lave en... Hey, you guessed it. Fredags pack opening. Come on, vi kan se, at vi har 15 packs her liggende. Ikke sådan det vildeste, men jeg sad literally bare lige fra og lavede alle de... SPC'er der sådan nogenlunde, eller i hvert fald dem der gav noget, jeg føler der var sådan rimelig, der var sådan noget rimeligt værd i hvert fald, og nogen der sådan var okay til at lave i hvert fald. Så ja, vi kan se at vi har en masse samlet sammen her, nogle ret decent packs all around, 50 code pack der også, ja tak. Og vi har faktisk også lige hurtigt en, vi har en garanteret team season pakke fra den tyrkiske liga. Jeg ville have, altså jeg tænkte, jeg gider ikke at lave den fra den belgiske liga, for der er ikke rigtig noget godt at få. Den eneste grund til, at jeg lavede den her, det er i håb om, jeg får Barlow. The main man. Ellers så er det lidt ligegyldigt. Ja, der er sikkert nogen af jer, der spørger, Kraus, hvorfor har du ikke, League On Team of the Season pakken? Nu skal I høre. Jeg har lavet den, og det er i forbindelse med en foot draft challenge, jeg har lavet med min lillebror, som kommer ud. Jeg går ud fra søndag eller mandag, kommer den video ud, så den kan I se frem til. Det er derfor, jeg ikke har den med her, i stedet for at vi noise i gåsøj med de her pakker her. Så ja, lad os håbe, at vi kan få noget godt. Lad os egentlig bare komme igennem dem her. Hvis jeg ikke får noget godt, prøv at høre, så er det sådan set, hvad det er. Vi krydser fingre. Vi starter ud med en Walker. Det er sgu egentlig en decent start, det her. Er det en, jeg skulle sige, det er en Wijnaldum. Det er en Frenkie de Jong. Det er faktisk rigtig godt, også fordi, og sådan ude pis. Altså, hvis jeg får sådan rigeligt med okay spiller her, så kan jeg lave den der 93 plus icon moments pack, som jeg rigtig meget sådan overvejet at lave faktisk. Jeg bare sådan, jeg tror lige, jeg mangler sådan en lille smule så højere rated spiller endnu, for jeg kan fuldføre den fuldstændig. Så derfor så er det, at vi starter ud med sådan en rocker her, det er en fantastisk start. Ved du hvad? Hov, ikke kyktel chatty. Ikke fik til at sige. Men ja, god start. Lad os se, om vi kan keep it up. Vi tager den her premium jumbo guldpakke. Hopper ind i den. Og den her gang får vi får simpelthen en walkout igen. Ja tak. Er det en Bruno Fernandes? Bro, what the fuck? Sikke vanvittig start det her. 88 rated. Vi trækker ham lige land her. Ja tak. Vi trækker ham lige ind med fiskestangen. Det er fordi, han er ude at svømme. Han har jo divet. Han har divet i havet jo. Det er Bruno. Så vi skal lige have fisket ham op igen. Det gør vi her. Let's fucking go. 88 rated. Igen, det er genialt det her. Altså, jeg laver ikke sjov, når jeg siger, at det er... Jeg tror, vi er så tæt på nu, at jeg kan lave den der Icon Moments Pack. Så det kunne eventuelt være en til næste fredspack. Jeg kan ikke love, at jeg gør det. Men hvis det fortsætter sådan her, så er der gode chance for det i hvert fald. I hvert fald sige, at barren er sat sådan relativt højt her. Det er sådan, det kan næsten kun skuffe nu faktisk resten af pakkerne. Skal vi tage... en Electrum Premium spillerpakke. Lad os prøve at mixe lidt op her. Lad os tage lidt forskellige packs. Lad os få de her Electrum pakker væk, for dem er jeg faktisk ikke så glad for. Og så får vi da lige en playoff man of the match. Orban 86 rated med 57 pace. Ej, det er også typisk. Kunne det ikke have været sådan en Kunku eller sådan noget? Bro, okay. Jeg vil lige sige, nu så jeg lige Orban. Han laser bare ned, og han nærmest tilbød det kort der. Jeg ved ikke lige, om jeg vil gå så langt. Så vanvittigt er det heller ikke. Det var sikkert for discard. Ja, det går for discard. Men prøv at høre, det er sikkert, at vi hører det kort igen. Rating. We'll take it. We'll take it. Vi får en mere match. Det kan man. Det er charmen ved det. Det har været en fuldstændig fantastisk pack opening. Eller ikke fantastisk, men det har faktisk været en ret decent pack opening so far. Så lad os bare fortsætte med det. Vi har en lille sjælden guldspillerpakke. Minimum 82 rangeret i her. Og det er så vores lavest rated pack indtil videre. Pivis Rated Sabitzer, ja, sådan kan det gå. Vi prøver igen her, vi har igen de her Electrum pakker. Vi har sådan en 4-5 af dem, eller hvad fanden, okay, jeg kan ikke finde det til, men lad os bare få dem åbnet. Nu fik vi trods alt en Man of the Match spiller i før, så altså, det kan da godt blive decent. Det kan også ende med, at vi får en fucking Libertadores spiller som vores bedste. Hold da kæft, hold da op. Det der, det var da utroligt ringe. Jeez. Okay. Ja, min forventning er officielt gået totalt down the fucking drain nu. Jeg har ingen forventninger længere. Lad os bare få de her Electrum pakker overstået. Ja, yes, det er done. Vores pakker er opbrugt. Det var hyggeligt, mens det var, boys. De tre første packs, det var fantastisk. Det var hyggeligt. Nu får vi shit. Hey, here we go. Ah, okay, det var et board. Okay. Derfor der her. Ja. Yeah. Ikke lige frem det vildeste, det er godt der, men jeg troede lige, nej, de her elektrumpakker, nope,
Det fungerer ikke engang. It's dead. Jeg har kun en af dem tilbage, så lad os få det overstået. Minimum 2 official rating. Please, bare lige et eller andet decent at slutte af på. Et board igen. Og det er det bedste. Vi får, at det savage må det være. Ja, det er det også. Okay. Ja, lad os bare komme videre. Vi har 6 pakker tilbage. Vi har den her Team of Season pakke. Vi har en 3x85+. Så har vi faktisk altså 2 premium spillerguldpakker. Vi har en 50 kb, vi har en 35 kb. Det ser faktisk sådan okay ud. Vi er garanteret en 80+ i de her 2 spillerguldpakker. Så lad os krydse fingre for. Der dukker et eller andet decent op her. Igen kun et board. Okay, Barrera. Ja, han kommer højst sandsynligt til at være i tots i aften. Så det er fucking nederen. Og Tomori! For fuck's sake. Hvad er det her, EA? Hvad er det her? Yes, der blev røven så godt og grundigt lige taget på os der. Det startede så godt ud, mand. Og så er det her nu. Så er det her, vi får. Vi har ikke fået en walk. Vi fik ikke engang et board her. Okay. Okay, nu går det også helt galt. Victor Osimhen. En spiller, der... måske også kunne komme i team season i aften. For fuck's ikke. Jamen altså bro, hvad er det her? Nå, vi har en 35 kb, 82, garanteret ikke, at det hjælper en skide sikkert. Igen, bro, vi starter ud med 2 workouts, eller faktisk 3 workouts, den ene var en man of the match endda. Nu er det her, nu får vi et board, what the fuck? Højre bak, er det Trippier? Nej, det er Wan-Bissaka, 83 rated, for fuck's sake, man. Hvad fanden skal du forestille dig? Altså, yeah, det er fucking bad, jeg aner ikke selv, hvad fanden det der det var. Okay, vi har officielt kun 3 pakker tilbage. Hvis I kan høre, min tone er faldet lidt, så er det fordi, jeg er trist. Fordi I ikke gider give os nogen gode spillere længere. Vi starter sig så godt ud, og nu giver det ikke give os noget længere. Ja, det er fandme for dårligt, mand. Vi har en 50 kb, 83 i vurderingen, garanteret. Come on. Giv os et eller andet her. Kun et board. Aspas. Fucking Iago Aspas. Are you kidding me? Se, EA, vi står i den her meget akavet situation lige nu, hvor jeg er på et punkt, hvor jeg har ikke rigtig nogen god titel til den her video. Så vi står mellem, at enten så får jeg noget rigtig, rigtig godt i den her pack, og måske en Balotelli i den her, eller også så kommer den her video til at hedde et eller andet med fantastisk fredags pack opening featuring 2-3 workouts. Ja, sådan noget bullshit, ikke? Det kan vi ikke have. Det kan vi ikke have, EA. Tid til at steppe op. Kom med det. 85+. Hvis jeg kender mit held her, så får jeg sikkert 3-4 befaling i stedet. Hvis mit held har været sådan, det har været i resten af videoen. Så kom on. Det starter så godt ud. Det skal altså lige toppes med en team of season. Ja, tak. Det er muligvis en official keeper fra den tyske liga. Muligvis en, jeg faktisk havde i klubben i forvejen. Jeg smed ham faktisk væk. For at lave den der Ligue 1 Team of the Season garanteret pack. Hvilket er ret heldigt, for der så har jeg haft 2 låste official Team of the Season keepers i klubben. Det var ret heldigt, at jeg nåede at skille mig af med ham. Der ligger en dyb, for der er Dybala. Og det kunne have været værre, I guess. Det kunne have været værre. Vi får i hvert fald en official touch igen. Det gode ved det her, det er, husk på, som jeg siger. Det er altså til... Det er basically bare direkte foder til den der Icon Moments pack. Så slemt er det heller ikke, og det kan vi også få ved at lave den her. Lad os få det gjort, eller ved at åbne den her, hedder det. Vi kan. Der er kun én spiller her, der er god på det. Det er the man himself, Balotelli. Så come on. Balotelli. He's a striker. He's good at that. Well, en 90 rated team season er faktisk også decent nok. Det er faktisk ret godt, det der. Det er faktisk... Ja. Tag fra hans rating, ved du hvad, det er godt. Så nu sidder jeg og kigger her på holdet en gang. Altså, der er en 4 spillere, der er under 90 rated. Så sådan alt i alt. Altså, det er jo ikke godt. Men det kunne have været værre. Alt i alt, hvis jeg skal sige en ting, der ligesom er sådan opsummerende for hele den her pack-ordning, så er det sådan, at jeg dybt seriøst, helt ærligt tror jeg, at jeg faktisk har nok spillere i klubben til. Jeg er i hvert fald meget bare til på. Måske skal jeg ud og købe et par spillere eller sådan noget. Til jeg faktisk kan lave den der 93+ Icon Moments pack. Så ja, det var sådan en semi-decent høst. Jeg tror alt i alt, det jeg vil bruge den her video til, det er bare at sige, det er... Når jeg forhåbentlig snart åbner min 93 Icon Moments pack og får fucking Prime Icon Moment Pelé, så kigger jeg tilbage på den her video og tænker, det var her det skete.
det var her, det skete. Ja tak. Oh well, jokes aside, vi må se, hvad der sker. Om jeg overhovedet kommer til at åbne den, det ved jeg ikke, den der 93 Icon Launch Pack. Vi satser, vi krydser fingrene, nu får vi at se. I hvert fald, mine damer og herrer, det er bare det for den her video her. Andet er der sikkert at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I som alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, sig som jeg. Og vi ses.